Hej og hjertelig velkommen til. Nu når TikTok tillader, at vi uploader 1 times video, det kommer også ud på YouTube by the way, så har jeg tænkt mig at optage en hel times Overwatch eller et eller andet til den stil. Så lad os bare komme i gang. Let's go. Så det er planen for i dag, og det bliver super hyggeligt, og hjertelig velkommen til. Mit navn er AuTNT, og jeg er autist. Okay, det var ret hurtigt, den faldt i game. Og jeg kan godt lide autisme, som I ved. Så vi skal spille Diva, fordi Diva er god. Vi spiller Porsche Diva, fordi vi er klamme. Vi er ordentligt klamme. Vi roaster dem så meget. Og det her, det bliver rigtig sjovt, fordi at det her, det er Overwatch, det er et rigtig godt spil, så bare se hele videoen, det vil jeg sætte rigtig meget pris på, og det mener jeg faktisk helt seriøst. Det ville være helt vildt fedt, hvis I gad det. Og jeg håber, I har en rigtig god dag, at I hygger jer, at I går og har et godt liv her i øjeblikket. Lad os sige hej til Mercy. Hej Mercy. Hej. Yes. Hun vil samarbejde. Yes. God start. Yes, man. Så kører vi. Kraftedeme. Okay, der er kraftedeme noget derovre. Helt så godt. Okay, jeg er en Roadhog. Det er godt. Vi går den her vej. Shit, man. Sådan der. Ej. Hvorfor er counters sådan et stort problem i det her spil? Det forstår jeg ikke helt. Counters, jeg ved ikke om jeg er den eneste, der føler sådan, men man bliver nødt til at counter-switch i det her spil, fordi ellers så taber man, og det er sådan, det er et kæmpe problem. Jeg ved ikke helt lige hvorfor, men det er ikke så godt. Men lad os prøve at se, hvad vi kan gøre her. Yeah. Lad os håbe på den der rammer. Nej, det gjorde den fandme ikke. Okay. Jeg skifter, det her, det går ikke. Hvad går imod Roadhog? Lad mig se. Roadhog, han er egentlig ret god mod alting. Jeg tror Mauga, han har altid været god. Ja, det fungerer. Bedre end før i hvert fald. Vi skyder ham. Sådan der. Der er lige kommet en ny teammate. Yes. Nej, vi ved. Er lyden for høj? Ja, lyden er for høj. Sådan der. Yes, så kører vi. Ej, vi tager bunden. Men vi har gjort rimelig meget, kan jeg se. Men sådan er det. Man kan sgu ikke vinde hver gang. Det ville være fedt, hvis man kunne. Han fortsætter højst sandsynligt med at spille Roadhog, så jeg sker noget Roadhog, tænker jeg. Så har vi en færre chance for at vinde. Sådan der. Overwatch. Yes.
bedste, nice. Men jeg kan ikke rigtig sådan gøre så meget som tank, andet end at skifte og håbe på, de skifter. Men det skal nok gå. Hvad har de? De har stadig Groundhog. Okay. Han er dernede. Jeg tænker, hvis jeg bare går efter de små. Ja, sådan der. Så når han ikke holder øje, kan vi tage dem ud stille og roligt. En efter en. Og ja, det er nok den mest bedste plan. Nu kommer han, så jeg skal ikke gå efter ham, jeg skal ikke gå efter ham. Jeg skal gå efter alt andet. Ja, det er det værd, det er det værd, det er det værd, det er det værd. Det er det værd, og de skriver i chatten og alt muligt. De skriver i chatten og alt muligt. Sjovt. Jeg skal herover. Jeg er ikke den bedste, men det går nok. Ej. Det går ikke helt godt det her. Det går ikke helt godt. Det går ikke helt godt, men sådan er det. Sådan er det. Sådan er det. Ej. Og så nu skubber han anden ned. Helt sikkert. Ja. Det er ikke så godt. Jeg er nødt til at skifte. De har vundet den her, de har vundet den her. Det gør ikke noget. Ja. Ærgerligt, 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 ærgerligt. Rip ham, rip ham, rip ham. Og han holder den, han holder den, han trækker tiden. Det var godt nok modigt det der, at trække tiden. Men sådan er det. Der er sgu ikke så meget at gøre i det her spil. Men vi er nok bedre næste game. Vi er nok bedre. Han var også legendary et eller andet. Kan man se på hans badge. Så han var ret god. Forresten, har I prøvet den her nye Prime med Erling Haaland? Har I prøvet den? Jeg har lige fået den. Den er okay. Den er faktisk okay. Det er ikke den bedste Prime, men den smager rimelig godt. Den smager sådan meget ananasjuice. Sådan. Agtigt. Det er lidt mærkeligt her. Jeg tror faktisk hellere, at jeg vil gå open queue, fordi så kan jeg vælge lige hvad jeg vil. Frem for at jeg ikke kan vælge lige hvad jeg vil. Fordi det er sådan den bedste måde at få DPS på, det er at vælge open queue. For ellers skal du sidde i queue 1 million år, og i open queue kan du alligevel bare vælge DPS. Så altså anyway, så hvis du er en DPS-spiller. Så det er mit godt råd til jer. Men
Ja, og du finder også games meget, meget hurtigere i det. Bare lige til info. Se, så kan man vælge alt. Det er meget nice. Jeg tror, jeg går Bastian, fordi han kan... Nej, jeg går Casti. Fordi at... Han er rimelig god, synes jeg. Han er rimelig god. Den er okay god. Ja. Jeg skal snart klippes. Det bliver fedt. Det bliver fedt. Det bliver hyggeligt. Så. Er jeg den eneste, der sådan er lidt snottet her om sommeren? Altså sådan, der på grund af allergi og sådan noget. Jeg tror ikke, jeg er den eneste. Men i hvert fald, jeg har det sådan, at jeg hoster hele tiden, og det er sådan vildt irriterende. Men det er sådan meget normalt. Bare lige I ved det, det er sådan meget normalt. Det er der slet ikke noget unormalt ved. Det gør autister, det gør normale mennesker. Så jeg ved ikke helt, hvad er et normalt menneske egentlig? Nu når man tænker over, hvad er et normalt menneske? Ja, hun må bare komme. Jeg skal tilbage. Det nåede jeg ikke. Jeg ved ikke helt, altså han... vi har okay decent hold, men vi er for mange DPS'er. Det er det, alle vil spille DPS, det altså, det er derfor Q'en er lang. Men de skal nok skifte. Det er jeg helt overbevist om. Ja. Der var en af livet. Okay. Det var ikke så godt. Men ja. Der var en, der joinede. Nice. Så. Ellers så går det sgu rimelig godt. Ikke det store i min hverdag. Jeg går og møder jer engang med dem, og det synes jeg, det er super fedt selvfølgelig. Og I er altid glade, når I ser mig, og det betyder rigtig meget. Det vil jeg bare lige sige, det sætter jeg pris på. Det er super fedt. Og I er også super høflige, når jeg tager billeder med jer sådan, så det kan jeg godt lide. Okay, det var sådan speed af vores alt. Det var speed af vores alt. Men jeg tror en bedre DPS, det vil nok være Junkrat. Ham er jeg mere vant til at spille med. Så jeg spiller noget Junkrat. Yes. Der kan man også sådan stå sådan her. Bare skyde den, mens de ikke ser det. Det er sådan der. Det er nice. Okay, vi fik en. Godt. Nu har vi en venture, det er fint. Det er fint. Det er decent. Ej. Det var godt nok ærgerligt det der. Jeg er sgu heller ikke den bedste. Jeg har været guld 4. Men det var ikke længe, jeg fik lov til at være det, inden jeg devankede igen. Sådan der.
Sådan der. Vi er gode. Det er godt det der. Det er godt. Yes, vi redder de spil der. Redder de spillet. Holy shit, det der, det var play. Vi kukker. Det er dejligt, at vi kukker. Jeg skal skyde lidt højere, når jeg skyder på Pharah, fordi ellers rammer jeg hende ikke. Nej. Jamen, jeg prøvede. Det gik ikke så godt, men det er fint. Det er nice nok. Ja, blive nice. Tak for det. Det var det, hvor jeg lavede det der syne. Jeg gik tilbage, hvilket er helt korrekt, så jeg ikke bliver død. Og så... ellers så var jeg lige kigget på dem. Så... ja. Nice. Godt. Jeg er heller ikke så højt level med Cassidy, som jeg er med Junkrat. Så det giver god mening. Yes. Godt. Vi venter på en finder game. Rykket op i level 130. Nice. Vi venter. Så måde den fandt i game. Godt. Tror jeg vi går healer. Måske lidt bedre. Ja. Og jeg har også en masse skins til Illari. Det er nice. Hun er faktisk rimelig god, hvis hun kan finde ud af at spille den. Så. Vi får mange tanks. Vi får mange tanks, men de er også 2 healer, så vi kunne godt bruge en DPS mere. Det kunne vi godt. Vi kunne godt bruge en DPS mere. Ja. Jeg spammer bare min voice line. Ja, hvis det der vil ske. Ja, dumme tracer. Ja. Det er ikke sjovt at spille med tracer, fordi hun går efter healerne, og det er sådan lidt, når man er healer, så er det ikke sådan det bedste. Giver det ikke så meget mening for en selv. Men så kan jeg jo gøre det, at dodge ham ind i teammatesne. Så kan det være, at et kill, nice. Sådan der. Healer okay meget. Det er dejligt.
Sådan der. Sådan der. Skal vi lige push frem, søge push frem. Tracer på mig. Sådan der. Godt. Nederen. Ikke så godt. Det er bare fremad. Ja, hvad laver hun? Det der, det forstod jeg ikke lige en pind af. Den bliver skudt. Kommer herfra. Så er den der. Kan vi vinde den her? Ja, vi har 5 minutter til at rykke den så lidt. Det tror jeg godt, vi kan. Jeg tror godt, vi kan vinde den her. Og vi vinder. Yes, nice. Det var godt det der. Yes, det var rigtig godt. Jeg tror, jeg vil... Ja... Inden videoen bliver for lang, og vi ikke kan uploade den, fordi at der er uploadsgrænser i gigabyte, så tror jeg vil slutte videoen. Men tak fordi I så med. Det var en lidt længere video det her. Det var super fedt, at I var her, og så må I have en super dejlig dag.